Velkommen til denne meditation, som handler om tilgivelse. Jeg er Kirsten Terkelsen, og jeg vil nu guide dig igennem en meditation, hvor du kommer ind på at tilgive andre og tilgive dig selv. Så først sæt dig eller læg dig godt til rette. Mærk, at du kan slappe af, at du sidder og ligger okay. Der er ikke mere, der nu lige behøver at rettes. Og så vender du roligt din opmærksomhed mod din vejrtrækning. Mærk din vejrtrækning sådan, som den er helt naturlig lige nu. Følelsen af at trække vejret. Mærk brystkassen, lungerne. Og nu gør du det bevidst på den måde, at du kan mærke en bevægelse nede omkring navlen. Så du kan nu tage et par dybe vejrtrækninger, hvor du i din udånding slipper, har fornemmelsen af, at når du har åndet ind, fyldt dig med god ilt, og når du så ånder ud, så kan du ligesom give slip på, hvad der nu måtte være af tanker og følelser lige i dette øjeblik. Så du sådan får en fornemmelse af at blive tømt af det sammen med din udånding. Dyb indånding og giv slip i din udånding. Det må gerne være gennem munden. Og mærk, hvordan din krop her på udåndingerne slapper mere af. Skuldrene falder ligesom lidt mere ned på plads. Dine hænder hviler, slapper af. Du er støttet fra en stol eller en madras. Du kan mærke, at du kan give dig mere hen. I bare give lov til at slappe af i hele kroppen. Så du må gerne bare være roligt her. Giv ro på hjernen. Og holde dit fokus her på din vejrtrækning. Sidste dybe vejrtrækning. Og så slipper du opmærksomheden her igen og lader kroppen finde tilbage til den vejrtrækning, som den afslappet og roligt naturligt foretager. Du mærker, at du godt kan give slip i hovedet. Ansigtet kan slappe af. Du kan slappe af ned over skuldrene, armene, brystkassen. Øverste del af kroppen her helt ude i fingrene. Helt tung og afslappet. Du sidder og ligger godt. Og mærk videre ned mod ryggen og lænden, maven, underlivet,
benene, forbi knæene og ned i underbenene og ned i fødderne. Mærk, du kan slappe af her, være tung og give slip. Nu flytter du din opmærksomhed til dit hjerte. Se din brystkasse. Og tænker på en, som du har omsorg og kærlighed til. Og mærker, at du faktisk fysisk kan mærke det i dit hjerte, når du tænker på vedkommende. Og nu tænder du et lys herinde i brystkassen, nær hjertet eller i hjertet. Sådan et lys, som lyser op i hele brystkassen. Du kan måske fantasere dig til lyset og fantasere dig til varmen fra lyset. Mærke varmen fra lyset. Og her med opmærksomheden i dit hjerte, med dit hjertelys tændt, siger du: hvis jeg har skadet nogen på nogen måde, bevidst eller ubevidst, ved min forvirring, beder jeg om tilgivelse. Hvis jeg har skadet nogen på nogen måde, bevidst eller ubevidst, ved min forvirring, beder jeg om tilgivelse. Mærk ordene i dit hjerte. Mærk, at du tillader det at ske. Og nu siger du så: hvis nogen har skadet mig på nogen måde, bevidst eller ubevidst, ved deres egen forvirring, tilgiver jeg dem. Hvis nogen har skadet mig på nogen måde, bevidst eller ubevidst, ved deres egen forvirring, tilgiver jeg dem. Og hvis der nu er en bestemt person, som du lige har i tankerne, så prøv at forestille dig, at vedkommende er foran dig. I står front mod front, kigger på hinanden, og du ser
at vedkommende ligesom bliver helt gennemsigtig at se på. Du vandes til at være sådan transparent, gennemsigtig. Og du ser dig selv, at du også bliver sådan transparent, gennemsigtig. Din krop bliver ligesom gennemsigtig. Ikke anderledes end at du kan sende et lys fra dit hjerte, det lys du har brændende herinde. Send et lysende bånd fra dit hjerte over til den anden. Så I bliver forbundet på hjerteplanet. Jeg beder om tilgivelse, og jeg tilgiver dig. Det er den hjerteenergi, du sender over til vedkommende. Og se nu, at vedkommende kommer tættere på. Med hver jeres transparente energier her i kroppen, kommer vedkommende helt tæt på. Faktisk helt ind, så I smelter sammen. I er i energien et. Bliv ved med at have oplevelsen af, at dit hjerteenergi og dit hjertelys er aktivt. Er det ikke rart, kan du ikke være i det, så er det også okay. Så hvis der er en person, en situation, som du endnu ikke er klar til at tilgive, så sig det, er der en situation, jeg endnu ikke er klar til at tilgive, så tilgiver jeg mig selv for det. Jeg tilgiver mig selv for alle de måder, som jeg har skadet mig selv. Har afvist mig selv. Har tvivlet på mig selv. Har nedgjort mig selv. Har dømt eller været uvenlig mod mig selv ved min egen forvirring.
fordømt eller været uvenlig mod mig selv ved min egen forvirring. Jeg tilgiver mig selv. Og mærk nu oplevelsen i kroppen, sådan som den føles lige nu. Mærk, at der er kommet en ny fred ind omkring dig. Du har taget vigtige skridt til din egen fred. Energierne virker. Du har taget et ansvar, har handlet og hjulpet dig til at få fred. Men energierne virker. Så den anden, hvis der er en bestemt anden, vil også kunne mærke en ændring inde i sig selv, hvis vedkommende mærker efter. Så jeres relation imellem er ændret. Det, der før lå imellem jer, ligger ikke længere, ikke fra din side. Og det er nok for dig. Så må den anden handle for med sit ansvar for sig. Giv slip. Slap af og bare vend tilbage til at mærke din vejrtrækning. Følelsen i kroppen. Og giv dig selv lov til at smile for den gode indsats, du har gjort nu. Så det var alt for mig. Bliv endelig liggende eller siddende lidt, og kom stille og roligt tilbage, når det passer dig.